Vi har et spørgsmål fra Whipper Presents, der spørger, hvad er dit synspunkt på street art mest fokuseret omkring graffiti, både lovligt og ulovligt? Altså, jeg synes, det er lidt douchebagging, når man begynder at tegne på andres vægge og sådan noget der. Altså, sådan et, når du begynder at tegne på en andens hus med mangling, det er virkelig douchebaggery, og det fortjener man at blive proppet i fængsel for. Det er virkelig, virkelig larm. Det er sandt, at det koster penge folk. Men nu siger jeg ikke, at jeg kan lide graffiti. Jeg synes, graffiti som regel er det fucking pænt. Altså, nogle gange er det virkelig, virkelig ufatteligt, hvad folk kan lave med nogle spraydåser. Jeg kan rigtig godt lide det der, når du kommer ned i de der tunneler der, hvor du går under en vej for eksempel, og sådan noget der, hvor der er graffiti i dem. Det plejer altid at være sådan nogle overdrevne, flotte, store kunstværker dernede. Det kan se rigtig pænt ud. Og nogle gange er det også rigtig ufatteligt, de der, hvor du faktisk har de der høje bygninger, hvor der så er en væg, sådan på like tredje i sal, hvor der er en væg, der ikke er noget som helst under, hvor de faktisk er kommet op og malet på det. Sådan noget, det undrer mig altid over, hvordan fuck er folk kommet derop? Men har de stået med en stil eller sådan noget, men er sådan et kæmpe stort, der fylder mere end mit værelse, altså sådan et stort maleri på sådan et kæmpe stort højhus, eller noget. Sådan, det er ufatteligt, at man kan det der. Og jeg vil sige, det er jo selvfølgelig lovlig graffiti, ja, selvfølgelig det er altid bedst, men det er altid bare pænt. Men der er selvfølgelig også tilfælde, hvor det er ulovligt at pænt. Jeg vil sige, så længe det er på noget, hvor man tænker på, at det ikke er en eller anden privatperson, der ejer. For eksempel, hvis nu der var en, der gjorde det på mit hus. Hvis nu der var sådan et maleri på mit hus, altså ude på siden derude, så vil jeg fucking flip. Dit hus vil ligne noget lort. Men til gengæld, når vi snakker om de der gange, hvor der går ned under vejen, og hvor der er en eller anden grim væg, hvor der bare står sådan en betonvæg et eller andet sted, der bare en betonvæg uden nogen grund. Men ja, så ser det så meget pænt ud, når der kommer sådan graffiti på. De der små elkasser og de der elbokser og sådan noget, det ser skide godt ud. Jeg synes generelt, det får det til at se mere farverigt ud. Selvfølgelig, det er stadigvæk ikke i orden, man gør det. Men min holdning er, at det ser pænt ud. Men der er aldrig noget, jeg selv vil gøre. Men det er ikke sådan, jeg sidder og tænker, at bare fordi man kan lide at lave graffiti, at man er en idiot. Så længe man er bare en idiot, hvis man begynder at gøre det på alle mulige ting, som man ikke skal gøre det på. Så selvfølgelig er det altid bedst, at hvis man gør det lovligt. Det vil sige, måske på en eller anden lader eller andet. Det ved jeg ikke. Men ja, jeg håber, du svarer på det spørgsmål. Læg en kommentar på den flere spørgsmål, så du skal på YouTube eller lægge et video svar.